I aften er det nytårsaften. I aften er det endnu en gang tid til at fejre, at tiden stadig går. Og tid er egentlig en skør størrelse. Det er en af de ting, vi stadig har lidt svært ved at forklare, hvordan egentlig hænger sammen. Særligt i den vestlige verden er der mange, der ser på tid som noget, der forsvinder. Tid er noget, du bruger. En finit ressource. Men tid er også noget, vi giver til hinanden. Din tid giver du til andre. Måske i bytte for deres tid. I bytte for oplevelser, for venskaber og kærlighed. Din tid er også noget, du giver til dig selv. For tid, for ting, tager nu engang den tid, ting tager. Livet tager tid. Og hvis tiden aldrig kommer igen, så gælder det vel om at bruge den kløgtigt. Måske er nytåret en god tid til at kigge tilbage på den tid, vi har brugt i 2016. I 2016 har jeg givet mig selv tid til at læse et semester i Amsterdam. Det har været en fantastisk oplevelse, og jeg synes, jeg har brugt min tid godt. Jeg har fået rigtig meget igen. Jeg har lært rigtig meget. Både om hjernen, og om kultur og forskelligheder. For selvom Amsterdam og resten af Holland minder rigtig meget om Danmark, så er der stadig forskelle. Forskelle, der har fået mig til at mindes Danmark og den danske måde at gøre tingene på. Så jeg har taget lidt Danmark med til Amsterdam. Lidt danskhed. For det er let at passe ind som dansker i Amsterdam. Men der er stadig ting, der føles mere hjemligt. Ting, der føles rarere, tryggere og hyggeligere. Ting, der ikke kun er fysiske, men også er skikke og symboler, præferencer og dårlige vaner. Ting, jeg tager med mig, uanset hvor jeg rejser hen. Ting, vi alle sammen tager med os, når vi rejser ud. Fordi de er en del af os, og fordi de får os til at føle os trygge og hjemme. Vi er så heldige i Danmark, at når vi rejser ud, så gør vi det som oftest frivilligt. Andre mennesker rejser som den sidste udvej. De tager også ting med, der er en del af dem, når de rejser ud. Skikke og symboler, der for os kan synes fremmede, men så for dem til at føle sig hjemme, hvor end de kommer hen. Og der skal vi huske, at vi alle sammen har en følelse af hjem, uafhængigt af, hvor vi er. Ligesom vi tager lidt danskhed med, når vi drager ud, skal vi være åbne for og glædes ved den hjemlighed, som andre tager med, når de kommer herop til vores lille kolde nord. Og det med at glædes bringer mig til en anden ting, jeg har glædet mig til at snakke om. For når vi kigger tilbage på året, der er gået, er det let at komme til at drukne i synet af alt det, der er gået skidt. Alt det dårlige. Frygten kom tættere på med terrorangreb i Bruxelles, Orlando, Lahore, Nice, Würzburg, Istanbul og Berlin. Mennesker snød og bedrog med papirer i Panama. Brexit manifesterede, at vi stadig tror mindre på internationalt samarbejde. Og der er stadig alt for mange mennesker fanget i, eller flygtende fra, og døde i begge forsøg. I krige, som de ikke selv har besluttet, at de vil være en del af. Og listen er slet ikke udtømmende. Og listen er slet ikke nået til os selv. Alle de negative ting er jo det, der giver anledning til de utallige, uudholdelige nytårsforsætter år efter år. Men når det er sagt, så er det vigtigt også at kigge tilbage på alt det, der er gået godt. På de gode ting, der er sket i 2016. De ting, der ikke trækker overskrifter. De små glæder i vores liv. Når jeg kigger tilbage på året, der er gået, så ser jeg alle de mennesker, der har været med til at gøre det til endnu et helt særligt år i rækken. Og jeg skylder jer alle en kæmpe tak. Tak. Tak til mine venner, min familie, min kæreste
og alle de øvrige bekendtskaber og ukendte, der har bidraget til, at mit liv er, som det er, og det forgangne år blev, hvad det var. Og på den note er der kun tilbage at ønske alle godt nytår.